Jeg har modtaget en ny pakke med en ny Lego minifigur i. Og det er endnu en figur, der får stemme af den levende legende, mand med de 1000 stemmer, Lars Thiesgaard. Og dagens minifigur er faktisk en figur, jeg i forvejen har en af. Men jeg følte, jeg havde brug for at have 3 af dem. For det er rumvæsenerne fra Toy Story. Rumvæsenerne fra Toy Story har jo ikke noget navn i filmene. Men hvis man har set Buzz Lightyear fra Star Command-serien, så vil man vide, at de hedder LGM'er. Og desværre kan man ikke se den serie på Disney+. Af en eller anden grund vil Disney ikke have, at man ser den. Derimod kan man få lov at se filmen Lightyear, og det skal man ikke ønske sig. Det er en utrolig dårlig film. En fremmed, der er udefra. Du har frelst vores liv. Vi er dig evigt taknemmelige. Kloe. Brug den magiske stav. Farna. Lad os nu få placeret vores lille grønne mand på podiet, og så mangler jeg nu kun 5 nye minifigurer.